Mikkel Mølgaard her. Jeg valgte opgave 1, som går ud på at vise afstandsformlen. Jeg kan vælge mellem to tilfælde. Jeg vælger det første, som siger, at linjestykket AB ligger på skroen på basisbyen. Jeg vælger dette, fordi jeg vælger matematik på A-niveau, så jeg bliver nødt til at vælge hverken eller opgave 1 eller opgave 2. Og jeg skal så bevise afstandsformlen. Ja. Sådan her ser afstandsformlen ud. Den numeriske værdi af AB er lige med kvadratrodstegn over det hele, parentes x2 minus xn, parentes slut i anden, plus parentes y2 minus y1, parentes slut i anden. Hvor a er lige med x, eller x1 og y1, og b er lige med x2 og y2. Og jeg skal bevise, hvorfor den fungerer, som den gør. Brug af afstandsformlen er, så man kan beregne, hvor langt der er imellem to givne punkter i et koordinatsystem. Yes. Vi skal bestemme linjestykket AB, som er det her stykke. Altså betyder det, at vi skal finde afstanden mellem punktet A til punktet B. Så ideen er, at man kan danne en retvinklet trekant, så vi kan benytte Pythagoras' sætning. Vi kan følge linjerne fra A, altså hvis vi følger linjen herfra, og linjen fra B. Og så i det skæringspunkt, hvor de møder hinanden, der sætter vi punktet C. C har derfor samme x-koordinat som B og samme y-koordinat som A. Derfor har C-koordinaterne x2, y1. Hvis A havde haft 2,2 og B havde haft 8,6, havde C derfor haft 8,2 som koordinater. Nu har jeg dannet en retvinklet trekant for at give et lidt nemmere overblik. I trekant ABC er kateterne parallelle med koordinatakserne. Altså kateter, den her linje og den her linje, de støder op til den rette linje, som er en 90 graders linje. Der burde være en 90 graders tegn her. Altså at BC er parallel med y-aksen, og AC er parallel med x-aksen. Det betyder, at deres længder er forskellen mellem x-koordinaterne og y-koordinaterne. Vi bruger derfor en numerisk værdi, så vi er sikre på, at det bliver et positivt tal. Og den numeriske værdi er, hvis vi har minus 4, så bliver det bare 4. Som vi ser på den første formel, er den numeriske værdi af AC lige med den numeriske værdi af x2 minus x1. Og den numeriske værdi af BC er lige med den numeriske værdi af y2 minus y1. Nu kan Pythagoras' sætning bruges til at finde sidelængden AB. Så det bliver den numeriske værdi af AB i anden lige med den numeriske værdi af AC i anden plus den numeriske værdi af BC i anden. Og det er det samme som den numeriske værdi af AB i anden lige med den numeriske værdi af x2 minus x1 i anden plus den numeriske værdi af y2 minus y1 i anden. Vi får derfor længden af AB til at være den numeriske værdi af AB lige med kvadratrodstegn over det hele, den numeriske værdi af x2 minus x1 i anden plus den numeriske værdi af y2 minus y1 i anden. Eller det er også lige med kvadratrodstegn igen over det hele, parentes x2 minus x1, parentes slut i anden plus parentes y1 minus y2, parentes slut i anden. Som man kan se, har vi ved det sidste eksempel fjernet den numeriske værdi, fordi at når man putter noget i anden, kan det ikke blive minus. For eksempel minus 3 gange minus 3, det bliver ikke minus 9, men 9. Vi har en regneregel, der siger, at minus gange minus, det bliver plus. Ja. Her til sidst vil jeg gerne give et bevis på afstandsformlen af sanden. Derfor har jeg opstillet dette eksempel, hvor A er lige med 2,2, og B er lige med 11,2. Så hvis man bruger formlen den numeriske værdi af AB lige med kvadratrodstegn over det hele, parentes x2 minus x1, parentes slut i anden, plus parentes y2 minus y1, parentes slut i anden. Putter koordinaterne ind, får man eller den numeriske værdi af AB lige med kvadratrodstegn igen over det hele, parentes 12 minus 2, parentes slut i anden, plus parentes 2 minus 2, parentes slut i anden. Så får man så 9, hvis man tager det rigtigt ind på lommeregneren. Og så kan vi så i dette tilfælde bevise det ved at tælle, hvor mange punkter på x-aksen der er imellem. Så hvis vi tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, så er der 9 punkter, og tallet er også 9, så derfor er formlen bevist.